Puk. Ja, hvis I først lige har tændt på jeres fjernsyn nu, så kan jeg fortælle, at vi er i gang med at lave mad. Vi laver mexicansk mad i dag. Det er mexicansk suppe. Den ser sådan her ud. Kan man røre ved den her? Ja, den står og simrer dejligt der. Og så laver vi mexicanske tortillas. Det er sådan, at hver torsdag her i aftenshowet, der vil vi gerne lave mad sammen med jer. Så opskrifterne kan I finde inde på vores hjemmeside, så I kan være klar til at lave mad sammen med vores faste kok, Torben, som står herovre. Vi er også ved at lave tortillas. De er nede i ovnen, så dem kan vi ikke rigtig vise lige nu. Men hvor langt er vi kommet nu? Jamen, det var ikke så længe, inden vi skal spise. Nej, det var jo ikke så længe, og man kan sige, at suppen er jo over og står og hygger sig. Så det eneste, vi sådan set mangler med den, det er, at den skal smages til med salt og peber. Fortæl lige igen, hvad er det? Det er jo meget enkelt, det her. Det er super enkelt. Altså man kan sige, det er jo vegetarmad i dag. Ja. Jamen, det er masser af peberfrugter, det er løg, hvidløg, friske tomater, flåede tomater, lidt laurbærblad og lidt hønsebouillon. Og så står det simpelthen bare og simmer lidt, og det skal nok give en masse smag til hinanden. Mm-hmm. Og så slutter vi den af faktisk med at lave på toppen. Der tager vi vores sidste avocado her, og skærer den i lidt nogle pæne tern. For så pynter vi suppen af, når den er færdig med frisk avocado, skiver af grøn chili og lidt ristede cashewnødder. Er det godt det der med, at man har noget varmt og noget bearbejdet på en eller anden måde, og så man får noget frisk ovenpå? Det synes jeg tit, I gør i kokker, at man får ligesom noget sprødt og friskt. Jamen det er jo rigtigt. Det er jo for at give lidt modspil, kan man sige, til suppen, som vil være rimelig varm og sådan lidt blød i det. Hele konsistensen vil være blød i den. Så nu kan man sige, nu får vi noget frisk i avocadoen, vi får noget stærkt i chilien, og så får vi det sprøde og lidt salte i nødderne. Og det er jo, kan man sige, nødderne, det er lidt i stedet for at bruge crotonger, for eksempel, som man vil bruge normalt. Skal det være sådan nogle cashewnødder, eller kunne det være peanuts, hvis man kan lide det, eller hasselnødder? Det kunne sagtens være peanuts, mandler, hasselnødder. Et eller andet med lidt salt på. Ja, netop, det synes jeg. Jeg synes det er godt med lidt salt også. Det giver også lidt spil til det. Men vi kan lige se her vores... man skal passe lidt på med sine chilier derhjemme også. Nu de her lange, tynde nogen, man kan sige, en tommelfingerregel er, at jo længere og større chilien er, jo mildere er den. Okay. De små chilier, de bliver rigtig, rigtig stærke. Ja. Så dem her kan vi godt lade også alle kernerne være i, altså frøene være i. Torben, ved du hvad jeg har prøvet en gang? Jeg skulle lave sådan noget chili-tærte af en slags. Jeg måtte ligge med hænderne i vand om natten, fordi jeg havde fået sådan noget ligesom forbrændinger på. Altså det brændte mig så meget på fingrene. Har du nogensinde prøvet det? Det var sådan noget nællefeberagtigt, hvor det sådan, min hånd blev helt rød og hævet og med sådan noget udslæt og sådan noget. Ja. Vi har faktisk en case nu. Er det rigtigt? Nu er en case. Sara, kom her. Sara, hun har fået chili i øjet. Er det rigtigt? Så skal der mælk i. Så skal mælk i, nemlig. Ja. Nå, men ved du hvad? Skal jeg lige hente noget mælk? Ja. Du skal have mælk i øjet. Vi finder noget mælk til dig. Find noget mælk. Vi finder noget mælk. Jamen altså, det er næsten godt ud. Det ser altså ud til, at det fungerer, det der, Mads. Ja. Det ser godt ud, det der. Hvis du stikker hånden ned her, så kan du mærke, at der faktisk er ret varmt. Prøv at stikke hånden ned i suppen, Mads. Kom nu. Ja, det er faktisk, det ser rigtig godt ud. Har du aldrig prøvet at brænde dig på det her chili? Jamen, jeg skulle faktisk lige til at sige, at jeg havde faktisk snydt lidt og prøvet at lave den her ret derhjemme, inden jeg skulle herind. Ja. Og der sad jeg også og så fjernsyn, og så lige pludselig havde jeg pegefingeren i det ene øje. Ja. Så jeg sad faktisk i går aftes, så jeg havde det på samme måde. Så man skal have lidt respekt for det også. Ej, der kender jeg altså en. Du vasker lige fingeren for en sikkerheds skyld. Jeg kender altså en, der gik ud og tissede. Jamen, er det ikke en vandrehistorie? Det er det ikke, for jeg var der selv. Og ved I, hvad hans kone sagde til ham? Sagde, der skal chokolade, man skal have noget med sukker. Så da hun kom ud på toilettet, så stod han med ryggen til, og så hørte hun sådan en knasende lyd. Og så sagde hun, hvad laver du? Så var han i gang med at stå og smøre After 8 på. For det var det eneste, der var af sødt i huset. Og det er sandt. Ja, og siden så har de gjort det hver eneste uge, hver torsdag, fordi så er det en fest ud af det. Fik du lidt mælk? Men må jeg sige noget andet? Det er godt, at nogle spejder til hjælp derovre nu. Ja, men prøv lige at se her, fordi... Der var også brandtæppe og førstehjælpskasse også. Nej, vi snakker om det der med, at spejder altid er beredt. De har jo selvfølgelig printet opskriften ud, lamineret den, og så fordi det er rigtig spejder, er der også kommet hul i. Så er de brændt i. Sådan. Det skal jo høre sammen. Torben, er der noget, vi mangler herover? Fordi nu skal vi til at være færdige med maden. Det er jo ikke så længe. Det var ikke så længe, inden vi skal spise. Nej, altså det vi skal gøre klar, det er jo, at vi skal have puttet salt og peber i vores suppe. Den skal vi have smagt til, men godt til. Det gør altså det sidste, at der kommer salt og peber i. Og så skal vi have tjekket vores tortillas. Vi kan lige prøve at se mine her også. De er altså ved at være. De skal bare have et minut mere. Så pas lige på, at de ikke brænder også. Det skal bare lige smelte osten, og så skal det begynde at få lidt skorpekonsistens ud af siden. Hvis man nu har en kødtand, kunne man så lige have puttet noget kylling eller et eller andet i, eller noget oksekød eller sådan noget? Det stort set alt. Skalddyr kunne man også komme i. Ja. Og så er vi sådan set klar bagefter til at pynte af og smage på det. Ja. Nu var det ikke længe, inden vi skal spise herovre. Hvor langt er I? Har I stress? Er I, Nej, det ser rimelig afslappet ud, ikke? Hvordan går det, Mikkel? Er du tilfreds? Jamen, jeg synes, vi har gjort det rimelig godt indtil videre. Nu kommer dommen jo lidt senere. Jamen, det kan vi godt. Sara, hvordan går det med dit øje?
Det går fint, jeg græder bare lidt. Har du fået mælk i øjet? Ja, lidt. Det var godt. Hjalp det? Men jeg tror, jeg havde chili på fingrene, så det virkede ikke så godt lige nu. Nej, det er altså i hvert fald regel nummer 1. Man må aldrig klø sig nogen som helst steder, når man har chili på fingrene. Har I tallerkener, eller er det bark, man serverer på? Det er næsten bark. Det her, det er jo både et madprogram og et, det ved jeg ikke, anekdoteprogram. Anekdoteprogram. Ja, det er det. Det er fint. Det er godt. Men I fortsætter med det, I nu er i gang med, og i mellemtiden, så tager vi et smut ud til TV-avisen. Claus, hvad tager I fat på i dag? Det kunne være, du skulle kigge herom, Søren. Søren, kom over til os. Kom om og få noget mad. Du er jo ikke så langt væk. Ja, vi er blevet færdige her. Altså, vi kan vi jo sagtens sige, men kokken er blevet, vi har ikke lavet noget som helst. Man kan jo næsten ikke se forskel på, hvem der har lavet hvad. Det ser jo faktisk nærmest lige flot ud. Det er mexicanske pandekager, der er lavet... Ja, det er jo lidt tortillas. Vi har kommet guacamole i, og så gratineret i ovnen med lidt cheddarost. Og så har vi en mexicansk suppe her med lidt frisk avocado og cashewnødder. Og Torben, du har jo lavet de hvide tallerkener, og spejderne har lavet trætallerkenerne på deres gammelmandsild. Noget i det hele. Sara, er du tilfreds? Det var godt. Jeg er utrolig tilfreds. Altså, vi er selvfølgelig ikke så pænt pyntet endnu. Det kommer næste gang. Jeg synes, det er en uafgjort, det her. Er det ikke det? Jo, nu fjerner jeg lige den her. Jeg synes, vi skal smage. Jeg tager den her, Tom. Tager du den, Mads? Jeg tager den. Ja, vi har også fået det ting. Skal jeg bare smide den? Ja, ud i hånden. Nej, du bare sæt den derned. Torben, hvis du lige smager på spejdernes mad. Skal vi prøve? Ja. Du ved jo, hvordan det skal smage. Det var noget af en bogle suppe, det her. Så Sara og Mikkel og... Hej Søren, kom nu hen. Jeg vil også gerne smage. Ja, du skal da også smage. Den er meget varm. Skal vi tage en deler? Lad os gøre det. Lady og Vagabond. Den er varm, Torben, men hvad synes du om det? Den er god. Er den god? Er den krydret rigtigt? Ja, den er fantastisk. Faktisk med salt og peber, så... Det er godt. Jeg synes, den har en lidt røget smag, synes jeg. Sjov nok, men... nej, den er rigtig god. Sara, hvad siger du? Smager den godt? Jeg synes, den smager godt. Jo, den har jeg ikke smagt på. Jeg smagte på min egen. Kan man blive spejder, når man er 32? Ja. Rune, hvor gammel er du? Det er omkring. Har vi flere? Nu skal I lige smage... I må dykke ned alt, hvad I kan. Nu er der fri leg. Nu får jeg nu får du suppen, Søren. Jeg tager lige en ske til dig herovre. Skal vi prøve spejdernes tortilla her? Ja, lad os gøre det. Jeg synes faktisk, at vores smager bedre. Hvad er det for en vigtig spejdersuppen? Det er den store. Du smager nu spejdermad. Skal vi smage deres tortillas? Det er lidt brændt i bunden, synes jeg fornemmer jer. Det skal det være. Nå, okay, ja. Det er jo... Jeg vil lige sige, at spejdernes ovn, det var faktisk en gryde. Det synes jeg nu er meget godt gået. Hvad siger du, Torben? Det er godt. Det er rigtig godt. Det er flot. Jeg er meget imponeret over, at I fulgte med over på det der bål derovre. Mikkel og Rune og Sara og Marie, det har været fantastisk, at I kom ind i dag og lavede mad sammen med os. Har du fået noget sådan? Så tusind tak for det. Der var lige en ting, som jeg godt kunne tænke mig lige at se. Mikkel, vil du ikke lige prøve at tage den der vandflaske, I har derovre? Eller den der, I har vand i? Vandposen derovre? Ja, den synes jeg er sindssyg. Har du set den? Ja, jeg har set. Den skal vi altså lige hurtigt se, inden vi slutter. Prøv lige at se, hvordan de har vand med. Det er simpelthen vand... Sådan, så er den bare fyldt. Det er altså meget, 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 meget smart. Den er fed. Var Torben? Så er der vand alle steder. Det er godt. Ej, den er så god. Nu skal I have tusind tak alle sammen. Tak for og vi spiser lidt videre. I næste